2007 var et skæbneår, hvor uroen lå og ulmede i hele samfundet, og stærke kræfter stod på nakken af hinanden for at invadere Christiania. Året startede i sædvanlig stil med et massivt politiopbud, og så kom rydningen af ungdomshuset, som tog noget af politiets fokus fra Christiania. De unge mennesker havde fået huset af kommunen for så nogle år efter, som straf at få det frataget igen og solgt hen over hovedet på dem. Nu så vi konsekvensen af politikernes handling, som var paralleller til Christianias situation. Efter rydningen havde de unge mennesker ingen steder at være, og en del af deres møde- og festaktiviteter rykkede ud på Christiania. Vi så også, at politiet demonstrerede for første gang i mange år. Der var i det hele taget stor utilfredshed blandt offentlige ansatte. Det skyldtes for en stor del de reformer, regeringen havde indført, som centraliserede og bureaukratiserede alt i samfundet. Men på Christiania gik hverdagen sin skæve gang, og mange gange forsøgte politiet at stoppe mit arbejde. Ligesom du har lov til at stå og filme, har jeg også lov til at stå og strække benene og rejse det. Så må du godt stå og blokere for. Nå, det gør du aldrig allerede. Nej. Står jeg og blokerer? Der er så stor forskel på under det også, jeg, ikke? Jeg står også bare og strækker benene. Altså nu er jeg jo ikke tjenestemand i funktion. Nej. Det er sgu da for dumt til. Hvad sagde du? Vi er så trætte af at høre på dig. Ja. Du mener, kan du ikke gentage det igen på kamera? Krasse. Du skal ikke filme mig nu. Ja, du skal ikke filme mig, du filmer mig som privatperson. Hov. Du står og provokerer mig gang på gang. Det er noget forbandet vrøvl. Det gør du sgu da. Det er sgu da dig, der gik derhen. Det er rettet mod mig som privatpersoner, ikke som politimand. Jeg gider ikke høre mere på dig. Fatter du det? Var det ikke dig, der kørte den situation lige derhen? Jeg stillede mig hen foran dig. Det kan du gang på gang for os. Har du nogle sager på, hvor du siger, at vi er voldelige overfor? Ja. Altså, du kan da se min film for fanden. Er det noget, du vil anmelde? Det går helt automatisk, i hvert fald ikke igennem dig. Men ja, det bliver anmeldt. Okay. Hvor er anmeldt. Ja. Men du påstår, du vi er voldelige her, os der er her nu? Jeg påstår, det er jeres ansvar at stoppe de voldelige personer. Jeg spørger dig, om vi er voldelige, os der står her nu? Det tør jeg jo ikke udtale mig om. Jamen, er vi eller er vi ikke? Det vil jeg ikke udtale mig om. Og nu kommer du jo og blander dig lidt, fordi jeg står og snakker med den dame, der siger, jeg det siger bare til dig, det er hendes jeg gider ikke høre på, at du siger, at vi er voldelige, vel? Og stoppe sådan nogle mennesker, som ikke kan opføre sig ordentligt. Så er det så også dit job at stoppe alle de journalister, der rigtig finder ud af deres arbejde? Lad være med at skubbe mig. Ja, du. Hvad laver du? Du går der lige den i mig. Jeg så dig, du gjorde det med vilje, mand. Hvad er det for en opførsel af en overordnet betjent? Med et pressekort. Ja. Det vil jeg gerne lige se. Det vil du gerne se. Hvorfor? Hvorfor? Det har jeg ret til. Du får melde din politiforretning. Jeg er ikke midt i en politiforretning. Jeg handler ved at se mit pressekort, så går jeg væk herfra. Hey, lad være med at hive mig i tøjet. Lige her. Du har ikke tilbageholdt mig. Du har ikke anholdt mig. Værsgo at anholde mig, hvis du vil noget. Så beholder vi godt et preskort. Jamen, så behold dig mit preskort. Værsgo. Og så kommer du med en udsvævende forklaring, som ikke er nogen forklaring. Jeg har ret til fordi jeg har ret til at se det. Jamen, hvorfor vil du se det? Fordi at for et stykke tid siden, da jeg bad dig om at gå væk, da vi stod i en politiforretning, der gav du mig det her kort op i hovedet, og så sagde jeg, at du har pressekort, så jeg kunne ikke flytte dig. Derfor så har jeg ret til at se det. Færdig arbejde. Okay. Men hvorfor så du så ikke den dag? Fordi du synes, det er sjovt. Nå, fordi du synes, det er sjovt i dag? Du skal vente om med det kamera. Nej, det skal jeg ikke. Kender du loven om filming i det offentlige rum? Det gider jeg ikke diskutere med, at du skal vente om. Nej, men så må du jo arrestere mig eller gøre et eller andet. Ja, det bliver nødt til. Kender du loven om filming i det offentlige rum? Nu er du blevet gjort opmærksom på, at der findes en lov om filming i det offentlige rum. Og du er blevet bedt om at gå væk. Vi er ikke interesseret, du lige filmer jer. Nå, hvorfor det? Sker der noget ulovligt der? Nej, det gør du ikke. Jamen, så kan du kun være interesseret i, at jeg står og filmer. Jeg vil gerne have, at du kører videre. Hvorfor det? Fordi vi lige skal snakke, det kommer ikke dig ved. Altså, hvem snakker du om? Det er et offentligt område, det her. Ja, men nu vil vi gerne have, at du lige kører videre. Du skal ikke forfølge os hele tiden. Kom. Nu er dig igen. Ja. Farvel. Farvel.
Lad være med at skubbe mig. Jamen, det er nok det forkert at begynde at stille meget spørgsmål om angående lovgivning, ikke også? Det drejer sig om, at jeg gerne ville overveje anholdelsen af min ven, men det måtte jeg ikke. Jeg har ellers havde den indtryk, at man gerne måtte overveje en politiforretning. Hvis du har et problem med det, så kan det være... det virker ikke sådan, at det går smør, okay? Hvordan smadrer de dit morgenmad? Hvad gjorde de? Det er bare at tage deres stav og så mase ned i en sag. Nej. Det er smukt, ikke? Ja. Velkommen til vores hverdag. Hvad har jeg gjort? Må jeg ikke spørge dig? Har jeg ikke ytringsfrihed? Så kommer du bare med. Det gider ikke, det der. Hallo, jeg er så på café. Hey. Hvad laver du? Jeg så, at du blev arresteret i går. Ja. Hvorfor? Fordi jeg sad på sengen og blev sur over, at politiet kom og stod og holdt øje med folk og stirrede på folk og sådan noget. Så kunne jeg ikke forstå, hvorfor de kom og lavede ballade. Og jeg kunne ikke forstå, hvorfor de var herude. Og de turde på mig og anholdt mig og tog mig ned på jorden og gav mig håndjern og slæbte mig hen ad jorden. Der er noget med, at du har nogle psykiske problemer eller sådan noget? Ja, jeg har været indlagt meget på psykiatrisk system og sådan noget. Sig mig så, da du så blev taget ind på stationen, hvor lang tid sad du? Fra klokken 10 om morgenen til klokken 11 om aftenen. Blev du tilset af en læge? Nej. Hvad med det sår i hagen der? Det blev heller ikke tilset? Nej. Så hjalp Christianitterne med mig at komme på skadestue. Hvordan har du det med sådan en oplevelse? Jeg er utrolig rystet, altså det er jeg. Ja. Det er jeg sgu. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre, altså. Kommer du meget på Christiania? Ja, det må jeg sige. Jeg kommer her faktisk næsten hver dag. Ja, det gør jeg. Jeg kommer altid på Christiania hver dag. Ja, det gør jeg. I perioder? Ja, jeg kommer en del. Ja, det må jeg erkende. Det gør jeg jo. Ja, jeg kommer en hel del derude. Ja, jeg kommer der en del på Christiania. Ja. Så kommer du bare for at ryge hash? Det er også en del af tingene, jeg gør her i hvert fald. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor så? Jeg laver mange ting herude på Christiania. Jeg laver teater og musik. Men jeg er kommet her altid. Ja. Jeg har faktisk kravlet igennem plankeværket i 71. Jeg kommer fra at slappe af lidt, komme lidt væk fra bylivet. Det er dejligt, roligt, venlige mennesker ude. Dels så mødes jeg med nogle kammerater, og så kan vi sidde og spille skak eller backgammon og drikke noget te, og så arbejder jeg også herude. Så kommer du vel for at ryge hash? Ja, det gør jeg. Blandt andet. Ja. Jeg kommer også for at møde mange mennesker. Der er mange forskellige mennesker herude. Jeg hverken ryger eller drikker, men jeg elsker Christiania. Det er faktisk et af de få steder i Danmark, hvor jeg føler mig hjemme. Nej, det gør jeg ikke. Ja, hvorfor så? Det er fordi, det er jo mit netværk, og det er jo mit liv. Og så selvfølgelig fordi, jeg kan ryge hash, men det kan jeg jo alle steder. Det er jo sådan mange gange meget lettere at ryge hash i byen, end der her. Nej, det gør jeg ikke. Nej, hvorfor så? Alle mulige forskellige grunde, for musik blandt andet. Det er et dejligt sted at få fred i sjælen. Det er jo en oase midt i København. Jamen altså, du kommer ud af civilisationen og kommer ud til et fristed, hvorpå der er blevet gjort en masse gode ting, som er blevet overset af politikerne. Nej, jeg ryger sgu ikke hash overhovedet. Nå, hvorfor så? Hvorfor kommer du så? Jamen for hyggens skyld, og fordi det er snart et af de få steder, hvor der er en oase, der sparker røv. Jeg tror bare godt, jeg kan lide at være her. Så er det sådan et dejligt sted, hvor man kan sidde her i solen og få lov til sådan nogenlunde fredeligt at ryge en fede, uden at folk skal komme og belemme sig så meget over. Er det ikke et problem at ryge hash? Sådan... Ikke for mig i hvert fald, ikke personligt. Nej. Jeg har jo et dagligt arbejde, som jeg fuldfører og står klokken 6 om morgenen lige der for tiden. Har du fortalt Jørgen, at der er en helvedes masse coke ud? Ja. En helvedes masse, det passer jo ikke. Vi har da taget 2 personer nu med coke i lommen. Yes, men Christiania kan jo ikke være ansvarlig for, hvad folk har i lommen, vel? Jamen, det hævder jeg jo selv. Nå, det hævder vi ikke. Vi hævder, hvis vi opdager, at der er narkotika, så bliver folk smidt ud. Der har vi jo ikke opdaget. Det kan vi ikke opdage, når de har det i lommen. Så er det ikke for skarpt. Hårde stoffer, det findes ude i byen. Og i beredskabssektionen. Hvad var det, du sagde der? Hvad? Hvad var det, du sagde der? Jeg siger, at hårde stoffer findes ude i byen. Og så ironisk i gåseøjne og i beredskabssektionen. Beskylder du mig for at være besiddelse af hårde stoffer? Nej, det sagde du der. Nej, Jo, du gjorde. Ja, men jeg mente sådan set noget andet. Nej, du mente ikke noget andet. Jeg mente godt, hvad du mente. Du ved godt, hvad jeg mente. Hvad mente jeg? Vil du gentage det der? Det skulle da ikke med den der attitude der. Med en pegefinger lige op i hovedet og alt muligt. Hvad er det, du er ude på? Vil du gerne boste mig, eller er det, der foregår? Overhovedet ikke. Nå. Hvad er det så for en hård attitude? Det er dig, der starter ud med noget nu.
Der gider jeg ikke snakke med. Du er kun ude på at lave ballade. Skal jeg forstå det sådan, at du påstår, at vi tager stoffer ind i beredskabssektionen? Det var det, du sagde før. Det kan jeg roligt sige. Nej, det påstår jeg ikke. Så du hører, Balder. Klokken den er 13.05. Ja. Det bliver sigtet for overtrædelse af ordensbekendtgørelsen ved at udtale, at beredskabssektionen de tager hårde stoffer, at der er hårde stoffer derinde. Og det er ikke der. Ja, det er fint nok. Så beslaglægger jeg båndet som bevis, og beslaglægger også kameraet. Beslaglæggelsen kom først i byretten, og derefter i landsretten, hvor den blev stadfæstet. Først da min advokat gjorde mig opmærksom på, at jeg ikke havde set på beviserne, kiggede de båndet igennem og ophævede beslaglæggelsen. Det er desværre en generel tendens i det danske retssystem, at domstolene tillægger anklageren og politiets ord så stor en vægt, at de ofte ikke kigger beviserne igennem, før de bliver tvunget til det. For at sætte sagen på spidsen har jeg lånt de næste optagelser af en sydkoreansk tv-station. De er optaget med skjult kamera i stenkast fra en af Københavns største politistationer. One cook? How much is 500 kroner gram. Coke. Heroin you can buy 200 kroner. Yeah. 200 kroner package. This is 500 crowns package. I can show you anytime. It's so many. Any time of day. Okay. How about Christiania? Christiania, you don't get drug here. You get police in Christiania now. Too much police. Too much police. They go 15 and 15 police go around and strict like hell. You can see of them without getting arrested. But no matter here. No, here you get anyhow. På Christiania var det en anden historie. Indimellem kom de for at rydde Pusher Street, og det var som regel en festlig forestilling. 2 minutter efter, at de var gået, var alt ved det gamle. Du bor lige ved siden af Pusher Street. Jeg har solgt meget hash dernede. Det ved jeg ikke, om der gør, men det synes jeg ikke, der gør. Nej. Hvor ligger det største hashmarked egentlig inde i København, tror du? Jamen, det er jo blevet spredt for vindene. Ja. Det må man jo nok sige. Alle steder. Man hører jo inde på Vesterbro, hvor de er med opgange og kælder og alle mulige andre ting. Altså, politiet, de ved det jo udmærket godt, og de kan jo ikke gøre noget ved det. Der er jo 600.000 mennesker, der ryger hash hver dag. Og så inde på Christiansborg er der folk, der ryger hash. Der er virkelig mange mennesker, der ryger hash, og lad folk der ryge i fred. Hvem er det så, der sælger egentlig i Pusher Street? Men Christiania er jo ikke mere eller mindre end udenfor. Nu ser man, at alle de her hashboder, som der har været på Christiania før i tiden, som der var et kæmpe kundelager og alle mulige andre ting for. Men det er der stadigvæk. Det er der stadigvæk ude i byen. Det er der stadigvæk på Christiania, for det vælter ind over grænserne. Så du mener ikke, at straf det hjælper noget som helst? Straf hjælper der ikke noget på nogen som helst måder. Tror du, at politiet er herinde på Christiania på grund af hashen? Nej, det tror jeg eltalt ikke. Hvorfor så? Altså, det er en stor myte. Det er jo på grund af grunden. Du siger, at du ikke selv ryger, men har røget. Ja. Var det svært at holde op? Ja, jeg ved ikke, om det var svært. Altså, det er jo noget med karakter at gøre, ikke? Altså, et eller andet sted. Jamen, er det svært at holde op med at ryge smøger? Var du på afvendingskursus, og skulle være piller? Nej, slet ikke. Hvad så? Hvordan gjorde du så? Jamen, jeg holdt da bare op med at ryge hash, sådan er det. Men alkoholikere har jo svært ved at holde op fra den ene dag til den anden. Jamen, der har du jo også rystetyver på og alle mulige andre ting. Det er jo 10 har man ikke det med hash? Nej, det har man jo ikke. Der gik meget energi og mange møder til at sætte sig ind i regeringens krav om normalisering. Og kravene gik ud på at splitte Christiania op i 5 organisationsformer. Ellers ville Christiania blive privatiseret. De 5 organisationsformer er en fond, en almennyttig boligforening, et byggelaboratorium, statens udlejning og en grundejerforening. Det er slet ikke noget, der kommer på dagsordenen, at man genåbner forhandlinger om Christiania. Og der synes vi faktisk, at den ramme, der ligger i Christiania-loven, den er rigtig god. Med andre ord, alternativet til at sige ja vil være skræmmende, tror jeg. Fordi den regering, som vi har haft siden 2001, og med Dansk Folkeparti som deres klare støtte og værdifællesskab, det er altså nogle mennesker, der kan finde på at gøre nogle af de værste ting. Hvordan føler du, at vilkårene for forhandlingerne har været? Jeg synes, de har været langstrakte. Ja. Så synes jeg, det ville have været ønskværdigt, hvis man havde startet med en visionær plan for Christiania, i stedet for en meget, meget visionsløs plan. Vi er meget splittet omkring, hvilken taktik og hvilken strategi, hvordan, hvis man ser 10 år ud i fremtiden, hvordan bevarer vi det bedst?
Og der er jo nogen, der er den klare opfattelse, at de tror, at vi bevarer det bedst ved at sige ja og acceptere de her stramme organisationsformer. Og så er vi en gruppe, der overhovedet ikke tror på, at vi kan bevare noget, der ligner Christiania i denne her normale, lovlige jungle af paragraffer og organisationer. Ikke? Det der med at snakke om tingene, det er jo egentlig en meget god idé. Men jeg synes da ikke... Jeg er ikke så tryg ved vores forhandlingspartnere. Jeg synes, vi har fået vredet armen om på ryggen. Jeg vil sige, de afkræver os et svar under trusler. Så du tror, at fællesskabet det kommer til at holde? Med den konstruktion? Ja, det er da det eneste, der er at tro på. Altså, hvis hjertet holder, så holder vi også. Med den udmelding, vi er kommet med, der siger både regeringen og Slots- og Bybestyrelsen, at de tager det som nej. Har I tabt muligheden for indflydelse på Christianias fremtid? Jeg håber, vi lever i et demokratisk samfund, hvor at vi kan blive ved med at forhandle om tingene, og ikke bare skal underlægge os diktatur fra statens side. Vi er jo i en situation, hvor vi er blevet bedt om at vælge, om vi vil have amputeret ben, eller om vi vil have en kugle for panden. Finansministeren har jo skrevet til Knud Folcher, at så frem det ikke sagde ja og hævede retssagerne, så vil man gå i gang med plan B. Han har beskrevet, at noget af det første, man vil gøre, det er, at man vil begynde at udstykke boligejendommene herude og sælge dem. Det er ikke en reel mulighed for Christiania at købe deres bolig. Vi synes, det er de kollektive Christiania, som har retten til boliger. Og når vi har lavet vores boliger og bygget dem og vedligeholdt dem, så er det fordi, vi har bygget dem og vedligeholdt dem til Christiania. Jeg vil godt spørge om, hvad vil I gøre for at komme i dialog igen med staten og i det her tilfælde regeringen, der nu begynder at tale om plan B og tvangsnormalisering? Vi vil gerne komme til enighed og finde ud af noget, vi kan samarbejde om i fællesskab. Men vi gider ikke diktatur. Du siger, det er enig Christiania, der står bag den her udtalelse, men hvor dybt stikker enigheden? Jeg vil sige, at vi har haft en fuld konsensus på vores fællesmøde. Vi er alle sammen enige. Der er nogen, der har måttet bøje sig lidt den ene vej, og nogen, der bøjer sig lidt den anden vej. Lige nu skal Thor Petersen spille med musklerne, og han går rundt, eller han har bedt betjente gå rundt for alle huse, der er truet, og sætte påbud op, hvor der står, at man nu fra Slots- og Ejendomsstyrelsens side vil gennemføre den hårde linje, og det sker i de her sekunder og minutter. Det er en varsel om påbud. Påbud om hvad? Det vil jamen, om vores byggeri eller vores hus, som vi er ved at sætte i stand, fordi det var i ringestand. Hvordan har du det med at få sådan en seddel der? Jamen altså, på trods af, at man godt ved, det kommer jo, har man jo godt haft sine bange anelser, så bliver man jo enormt ulykkelig og ked af det. Ja. Du er højgravid. Er det også i den forbindelse, I er ved at istandsætte huset? Ja. For at få nogle gode betingelser for jeres børn til at vokse op i? Ja. Jeg kan se, at du er dybt berørt. Jamen, der er jo sket det, at vi som også mange andre, der også har fået varsel om påbud, har fået brev tilbage, at de har afsluttet sagen. Okay, med hvordan? Jamen, at de har godtaget det, vi har skrevet tilbage til dem. Hvordan synes du, at Slots- og Ejendomsstyrelsen forvaltede den situation? Ikke særlig godt. Det er jo aldrig rart at få besøg af politiet, der kommer og afleverer breve til en og tager billeder af en og sådan noget. Og så er det heller ikke rart at blive truet med at få revet ens hus ned. Hvad var så meningen med at sende det brev, tror du? Altså, det kan man jo spekulere rigtig meget i. Men det er psykisk terror, eller hvad kalder man sådan noget? Det føler det er? Ja, helt klart. Virkede det? Ja, i allerhøjeste grad. Man bliver da rigtig nervøs og bange og utryg. I den sidste ende blev staten enig med sig selv om at lave en aftale, som i sin endelige form aldrig blev godkendt på fællesmødet. Jeg har søgt efter det, som alle christianitter har til fælles, og er blevet overbevist om, at det handler om økonomi, demokrati og selvforvaltning. Økonomisk har man den aftale at indbetale til fællesskabet, som så tager sig af resten. Desuden har man aftalt, at alle værdier, som man lægger på Christiania, bliver på stedet. For eksempel forbedringer af ens bolig. Vi har et budget på 19 millioner kroner om året. Hvad bliver de penge brugt til?
De bliver brugt til at opretholde vores selvforvaltning, til at betale vores børnehaver, vores byggekontor, vores fritidshjem, til at betale el og vand, til at understøtte kulturlivet på Christiania, og de bliver brugt til vores posthus og hvad der nu ellers kører af forskellige art. Det fungerer på den måde, at alle betaler det samme til fællesskabet, ligegyldigt om man bor stort eller man bor småt. Hvad koster det så at flytte ind? Hvad mener du, at det koster at flytte ind? Normalt skal man lægge et depositum eller betale en andel eller noget. Sådan er det ikke her. Her starter man med at betale brugsleje for den dag, man flytter ind, og så gør man det til den dag, man flytter ud. Hvem er det egentlig, der bestemmer her på Christiania? Det er jo principielt set møderne. Altså Christianias struktur, vi er delt op i 14 forskellige områder. Hvert område holder møde en gang om måneden. Store beslutninger bliver truffet på fællesmøder. Det er konsensusdemokrati. Hvad betyder konsensus? Det betyder, at principielt set skal alle være enige. Kan man det med 600 og 700 mennesker? Det kan være meget svært, og det tager lang tid, men en af de ting, man må glemme, er, at demokrati rent faktisk tager tid. Det, som man kan sige nu omkring Christiania, det er, at alting er lavet så simpelt, så enkelt og så gennemskueligt som overhovedet muligt. Det tror jeg ikke på, at det vil være i forbindelse med, at der både skal nedsættes en fond, en boligorganisation osv. og så fort. Hvor mange organisationer er det? Jeg mener, det er 5. Det vil kræve en helt anden måde at administrere på, som i hvert fald ikke vil ligne det Christiania, vi har nu. Vores store styrker, vores store force er, at her er plads til det helt basale, enkle liv. Hvor er I på vej hen nu? Vi skal i retten. Ja? Hvorfor det? Fordi at der staten vil gerne smide os ud. Okay. Og så er vi de sidste, der er flyttet ind, og har ikke fået anmeldt vores brugsret inden den dato, som de har angivet. Det, der er problemet, er jo, at staten helst vil have afgjort hele spørgsmålet om Christiania i en lille bitte fodretssag, ikke? Og ja, det var det, ligesom om, at de foregreb den sag, der skulle gå op for landsretten på et tidspunkt måske? Jo, lige præcis. Ja. Ikke? Og hvis de får medhold i den her sag, så kan man lige pludselig ikke køre en hel masse andre sager. Ikke? Er du lettet? Ja, det er godt. Så nu håber jeg bare, at vi når frem til noget, hvor alle kan vinde. At det får lov til at blive en politisk afgørelse, altså eller man siger, at det er politik det her, ikke? Det er jo ikke bare en enkelt sag eller en fodsag eller noget, det er jo på et højere plan, man ligesom skal finde ud af, at det er overhovedet lovligt at gå ind med den Christiania-lov. Er du også lidt lettet? Ja. Nu skal vi have høns. Inden fogedrettens afgørelse skulle myndighederne lige markere, og politiet rykkede ind for at rydde cigarkassen. Det blev opfattet som en provokation netop på grund af den verserende retssag, og 500 mennesker samles. Der lavede politiets ledelse en taktisk brøler. Hvis de havde begrænset deres aktion til det område, de var blevet sat til at rydde, havde situationen ikke udviklet sig, som den gjorde. Og da de rykkede ind i et andet område og begyndte at skubbe og slå, knækkede filmen.
Det var et nyt ærne, politiet var her i. Så derfor så blev der markeret kraftigt fra begge sider. Der er sådan en dejlig, rolig tænkestemning i dag. Den kunne man jo håbe ville vare lidt længere. Vi holder housewarming. Må jeg se de papirer, I har modtaget fra Slots- og Ejendomsstyrelsen? Ja, nu skal vi se. Vi har nogle hyldemeter her og her, ja. Hvor selvom vi prøver så vidt muligt at have det liggende digitalt, for ikke at drukne i for mange papirer. Ikke? Og har du læst det alt sammen? Ja, det har jeg. Ja. Altså, ikke med glæde, men jeg har det alt sammen, ikke? Men jeg har da læst det. Hvordan er tonen? Altså, jeg vil sige, den er korrekt grænsende til pedantisk. Måske for at sikre sig. Altså det, man kalder røvdækkepapir, ikke? Ja. Eller måske fordi de forsøgte at opdrage på christianitterne og mente, at den rigtige måde at gøre det på var nul-tolerance, ikke? Vi har jo organiseret alle bunkerne i mapper. Ja. Og så ser de lidt mere overkommelige ud, men der er meget, meget læsstof. Vi har ikke 8 akademikere til at sidde på fuld løn og arbejde med det hver dag. Vi har frivillige arbejde, ikke? Ja. Folk, der skal bruge deres fritid på det. Kan jeg få lov at se de papirer, du har modtaget fra Slots- og Ejendomsstyrelsen angående normaliseringen herinde? Har du læst dem alle sammen? Jeg har læst dem alle sammen. Hvordan har du det med hele processen? Jamen altså, jeg har det sådan med processen, at jeg har svømmet som en fisk i vandet på Christiania, da Christiania var et frit område. Og jeg kunne godt tænke mig, at det kunne fortsætte, ikke? Men altså, da det ikke kan fortsætte, så har jeg så valgt at sætte mig ind i tingene. Sådan så jeg på en eller anden måde, der i hvert fald ved, hvad der foregår. Fordi så ved jeg, at jeg ikke bliver så frustreret. Hvad så med det økonomiske fællesskab? Det bliver afviklet i forbindelse med den her plan? Det bliver kun afviklet på den måde, at ja, det gør det. Vil den økonomi så også kunne gå ind med samme ansvar omkring kulturelle tiltag på Christiania og sociale tiltag og hele den der sociale ansvarlighed, der har været? Altså, det er meningen, at Christiania-fonden jo skal komme ind og skal bløde op på alle de der forhold. Sådan så, at Christiania-fonden skal overtage og erstatte det, vi tidligere har gjort med noget andet, som er ligestan. Jeg tror, det er realistisk. Ja, det tror jeg altså faktisk godt, det er. Kan jeg ikke få lov at se de papirer, du har modtaget fra Slots- og Ejendomsstyrelsen? Slots- og Ejendomsstyrelsen. SOS. Jo, hvis det ikke var for, at jeg havde smidt dem ud. Det er altid sådan noget med en eller anden trussel. Okay. Det er altid trusler om, at de kan blive boende lidt længere, men så er det også slut. Eller vi vil kunne tilbyde dem at blive boende 3 måneder mere, hvis ikke det skal sælges til anden side. Der er også en, jeg har taget med hjem. Det er sådan den hedder Aftale. Ja. Den har jeg begyndt at... Det er en forfærdelig aftale. Hvordan har du med den? Jamen, den er fuldstændig langt ude. Ifølge den aftale, så bliver Christiania jo delt op i 3 forskellige områder. 3 forskellige administrativt forskellige områder, hvor man ikke bare siger, at det er inden for samme organisationsform, men det er 3 forskellige organisationsformer. I bor i de fredede bygninger, er det rigtigt? Ja. Det vil sige, at du kommer til at høre under statens organisation? Ja. Vores selvforvaltning omkring de her huse her, hvordan vi forvalter dem, det bliver jo taget helt fra os. Man kunne da godt give nogle retningslinjer. Det vil jeg da synes var okay, men det hele bliver lagt i sådan nogle firkantede rammer. Hvordan har du det med, at jeres økonomiske aftale, fællesskabet, bliver nedlagt? Ja, det er jo helt hen i vejret, fordi det var jo meget velfungerende. Kan I se nogle stolthed, viser de hjem frem? Ja, fandme også glad for det. Hvor længe har du boet her? 17 år. Ja.
Så har du sådan set selv investeret i alt, hvad der er lavet her? Ja, simpelthen. Det hele har vi selv betalt. Jeg bor i her. Ja. Og så er vi 6 lejemål i hele huset, ikke? Okay. Og hvad er vi? 10 mennesker eller sådan noget, der bor her i det hele, ikke? Der er indgang til den anden lejlighed. Er det et kollektiv, eller er det? Ja, bofællesskab kan man vel kalde det. Okay. Hvad er så i fællesrum nogle steder? Vi har fælles vaskemaskine og fælles toilet og bad. Okay. Jeg forstår, der er meget nabohjælp og sådan noget. Meget, rigtig meget. Hvordan så? Du er meget i kontakt med dine naboer her omkring? Ja, specielt dem i huset, ikke? Ja. Har vi jo meget med, og i hele taget pladsen har vi fint sammen. Min elskede, nu er jeg kommet tilbage fra et vanvittigt trip til det mellemste østen. Jeg bringer guld fra moskéernes tage og ædel silke fra Middelhavskysten. Jeg har blaffet 10.000 kilometer. Min tale er hæftig som blæst på trompeter. Lad mig knæle for din stjernede fod og giv dig et Bluetooth læbekys. Det her, det er bare under al kritik. I kommer ind, og I provokerer med vilje, sådan så folk bliver vrede. I kan ikke stå og komme her og skyde med gas, mand, der er fuld af børn, der sidder og leger inde i Månehaven. Vi holder cirkus, og det ved I også godt. Der er ikke nogen god grund til at skyde med gas. Beredskabssektionen har haft ansvaret for Christiania i flere år. En af deres opgaver er at uddanne nye betjente. Min opfattelse af denne deling er, at der er en stærk gruppe af negativt styrende betjente, og at ledelsen er en del af denne gruppe. De har en nedladende og truende adfærd, som mange gange får situationen til at løbe ud af kontrol. Denne adfærd vil på sigt brede sig ud i landet, da det er en del af de unge betjentes uddannelse. Walter, hvis du har lyst til at supplere med noget, så siger du bare til, ikke? Jamen tak, du kender mig jo. Men så længe I opfører jer ordentligt, så skal jeg jo nok til stille. Mange ransagninger kommer aldrig for en domstol. Ofte glemmer man vidner til ransagningen, og man oplyser heller ikke folk om, at de kan indklage ransagningen for en dommer inden 24 timer, som loven ellers foreskriver. Værsgo. Jo, vi også hørte det måske. Jamen, jeg synes, så plejer man sådan lige at lukke døren op og sådan noget, ikke? Jeg vil gerne se jeres ransagningskendelse. Men det her, det er vores dør. Det er sådan en, man banker på, og så kommer man og lukker op. Jamen, vi er så jo ikke engang kommet ind eller noget, vel? Det er sådan gør man. Det er et privat hjem. Ja, tak. Godt. Det var meget ufint, det der. Det var ikke sådan helt efter bogen. Ja, så man kommer ind og åbner ind i et privat hjem, ikke? Ja. Din lejlighed blev renset. Ja. Og de havde ingen rensagelseskendelse. Nej. Da du kom op, var der nogen vidner derinde? Nej. Du indklagede den her for en dommer? Jamen, så var jeg jo så inde i byretten med den her kendelse der. Og jamen, det viste sig så, at ham, som var dommer, var faktisk den samme, som havde givet den rensagningskendelsen i første omgang, altså til de offentlige arealer i den samme bygning. Og jeg forklarede så vores situation, og jeg sagde, at det var tredje gang inden for
inden for en årrække, vi var blevet renset. Vi har aldrig nogensinde været involveret i noget som helst kriminelt. En af gangene var kort efter vores bryllup, hvor vi så kom hjem fra bryllupsrejse, og alle vores gaver var pakket op, og chokoladen vi havde fået var spredt ud over sengen, og vores personlige papirer var endevendt, så vi troede først, det var et indbrud. Har du nogensinde haft mulighed for at anke den dom, der blev lavet? Det har jeg jo ikke, fordi jeg har aldrig nogensinde fået et papir på dommen. Men det vi snakker om, det er 4, 5, 6 måneder siden? Ja, det er omkring. Ja. Er det. Så jeg har prøvet at ringe ind flere gange i byretten. Jamen, jeg synes, at det er meget betænkeligt omkring retssikkerheden. Du har familie og børn og lever et helt almindeligt liv? Ja, det har vi. Nu har vi to børn, en på 2,5 og en på 4 uger. Hvad sker der derinde? Der står smadret på døren. Ja, hvorfor? Ved du det? Det ved jeg ikke. Det lyder som en ulovlig ransagning. Et zoneforbud er en interessant lille ting. Man tager en passer og tegner et par cirkler på et kort. Inden for cirklerne kan den enkelte betjent udstede et forbud mod at færdes i området. Forbuddet kommer aldrig for en dommer, og betjenten har beføjelser som udøvende og dømmende magt med alle muligheder for misbrug. Konsekvensen kan være som en ven her, der bor i en zone, han ikke må være i. Hver gang han sætter en fod uden for sin dør, risikerer han at blive voldet ud. Det samme problem kan ses med restaurationsloven, paragraf 32, hvor den enkelte betjent kan udstede et forbud mod at opholde sig i et bestemt lokale, på trods af personalets protester. Dette forbud er administrativt og kan heller ikke indklages for en dommer. Fredag den 13. januar for 2006 blev jeg taget ind på Woodstock med 0,6 gram hertz. Hvad er der så sket siden? Så har du... Jeg har været i retten og noget, så efter alle de gange, hvor jeg er blevet hævet ud derindefra, fordi jeg har fået forbud og får 500 kroner bøde hver gang, så... nu er det lang tid siden, de har været inde, men der er lige nogle af dem, der ikke kan lide mig. Det danske retssystem kan åbenbart ikke underkende politiets skøn, om man så kan sige. Altså, så hvis politiet skønner, at jeg ikke kan være inde på Woodstock, så kan man ikke ophæve det skøn. Koster det 500 kroner hver gang? Ja. Har du råd til det? Nej. Hvad gør det så? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg må have siddet mig af. Som I altid bliver truffet, hver gang der bliver snakket. Restaurationslov. Du får et forbud mod at være her i 2 år. Er I klar? Af hvad? På grund af hvad? Nej, det er på grund af stedet, hvor man går tit. Der har været visitationszone på Christiania cirka halvdelen af året. Det minder lidt om en besættelse, hvor alt er tilladt fra politiets side. Men selvom der ikke er visitationszone, behøves politiet ikke nogen begrundet mistanke for at visitere folk, som loven ellers foreskriver. Det er begrundet mistanke at færdes på Christiania i deres øjne. Hvad var der selv blevet også undersøgt? 3 gange inden. Nej. Og så har du trække lidt længere over, ikke? Vi står lige og prøver at arbejde her. Har du fortalt dine forældre det nogensinde? Ja. Har I klaget så? Jeg ved ikke. Ja, men en gang så sagde de, det har vi aldrig gjort. Nå. Okay. Og så den anden, han siger, ja okay, den ene indrømmer, den anden gør ikke. Nå. Hvordan har du noget oplevelse nu? Det er lidt klamt. Okay. Hvor gammel er du? 11. Knap 12. Bryder du has? Nej. Men det er det, de undersøger for? Ja. Hvordan har du med at blive taget på kønsdelen? Er det fedt? Valter, jeg skal lige tage det der væk, når jeg skal snakke med dig. Ja, hvad så? Det gider vi bare ikke køre på. Tag den nu væk. Hold op lidt. Det kommer med min næste film. Og de gik ned i dine bukser og kønsdel? Ja. Hvordan har du med det? Det har jeg da helvede til med, det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Groft anfald på en eller anden måde, ikke? Det er altså det, jeg kalder for sexy can, det der. Hvorfor kan du stoppe? Det aner jeg ikke. Jeg står og kigger på en cykel. Jeg har ingen idéer. Er det fordi, du er på Christiania, tror du? Det må det være. Det er det eneste mistænker, jeg har gjort i hvert fald. Ja, grunden til, at de tog mig, det var fordi, de synes, jeg undgik det. Jeg fik at vide, at jeg havde set mystisk ud inde på Christiania, så blev jeg stoppet, da jeg kom herud. Det er fordi, jeg var derinde. Så var det det. Var der en begrundet mistanke for? Nej.
Jeg bor bare herovre og på Ansbyen. Jeg ved det ikke. Jeg tror, de troede, vi havde noget på os, vi ikke måtte have. Ja, og det havde I ikke? Nej, det havde vi ikke. Må jeg spørge, hvor gammel jeg er? Ja, 15. 15. Fordi jeg rejste mig op. Så det var begrundet mistanke, at du rejste op? Ja. Og jeg er 16 år gammel, altså. Så, men det må de selv om. Hvordan har du med det? Stramt. Okay. Men jeg er lidt rystet, sådan politiet har lige været over mig. Det er underligt, at de bare stopper os, når vi kommer gående, og jeg forstår ikke, hvorfor de gør det. Politiet, de går ind flov. Okay. Når de står og kropsvisiterer. Du har prøvet det før? Ja, masser. Hvor mange gange? Ja, ikke? Det er lige det. Er der sådan noget, vi ved? Ja, det er. Hvorfor? Ja, vi skal se Hvorfor? det. Så langt er det ikke noget, til man skal kigge på andres folk tissemænd og sådan noget. Du kan vælge at gøre det her, vi gør det ud fra. Altså, hvad vil du? skal jeg vise dig mit pik, er det det? Altså. Ja, det er fint. Jeg mødte Helene i den grønne hal, hvor hun arbejder, og besluttede en morgen at se, om jeg kunne tage hende på sengen. Det kunne jeg nu ikke, men vi fik en hyggelig snak over morgenkaffen. Godmorgen. Godmorgen. Er I stået op? Ja, kom ind. Tak. Sig mig, hvor længe har I egentlig boet her? Altså, herude på Norddysen, det byttede jeg til. Fordi det var et halvt år gammel, og hun er jo så 12 nu. Og så har jeg gået og bygget med hende de første år. Eller jeg har bygget lige siden, ja. Så du har selv bygget hele huset? Nej, altså det var sådan hele skelettet, det var lavet. Det er et oprindeligt lille krudthus. Ja. Nede ved badet og entréen. Og så er det sådan blevet på knopskydning. Okay. Ham, der boede her før, byggede den her til. Ja. Og da jeg så flytter ud, der var her sådan manglede, skal man sige, den udvendige og den indvendige beklædning. Og rummene var også fordelt anderledes, så det er så er jeg simpelthen bygget og bygget og bygget. Og jeg holder aldrig op, og jeg er også i gang der. Du arbejder nede i den grønne hal? Ja, så det er også derfor. Du har jo en vis flair for det? Og jeg har jo gjort det. Jeg er enlig mor med 2, ikke? Og har en enormt lille årsindtægt. Altså, grund til, at jeg kunne bygge det, er for det første, fordi jeg elsker genbrug. Men jeg har også været tålmodig til hele tiden at vente, til de materialer kommer. Sig mig så med fremtiden her. Er det Slots- og Ejendomsstyrelsen? De konfiskerer vel dit hus på et tidspunkt? Jeg har lyst til at sige, nej, det skal de ikke. Men er det ikke det, de lægger op til? Det er det jo. Jeg har set planen, og jeg har faktisk udnævnt den til den, der hedder kartoffelskraldermodellen. Så skal alt barberes væk. Der skal intet være og her. Og dit hus skal også væk? Ja. Alt skal væk. Og så skal der stå sådan nogle enkelte historiske træer, pistonist. Det er jo en dejlig vej, I har på vej til arbejde. Er den ikke for smuk? Jo, den er smuk. Jeg siger dig også, når der er tryk på inde i byen, så bare kører den her tur. Ja. Selv i snestorm. Hvad tjener du egentlig? Jeg tror, det er 58.000 sidste år. Okay. Og det betaler du skat af? Ja, det gør jeg. Ja. Det er så selvfølgelig jo ikke så meget, fordi man har jo altså et fradrag på 30. Altså, jeg kan klare mig for det. Med 2 børn og det hele? Jeg er alene med 2 børn, og det går jo. Hvor mange biler har du så? Jeg har ikke nogen biler. Ja. Nej, det kan jeg jo så ikke. Men altså, der er også det ved det, jeg har bygget 2 huse. Jeg har jo brugt, altså det kan man så regne ud, jeg har brugt alt, hvad jeg nogensinde kunne tjene på at bygge hus. Det er måske det, man skal sætte lidt i forhold til husleje og husleje. Og... Fordi jeg har brugt alt, hvad jeg ejer og har på de der hus. Ja. Og de kommer aldrig igen. Nej. Altså, dem får jeg jo aldrig nogensinde tilbage, de penge. Og ifølge planerne fra staten, så er dit hus konfiskeret, ikke? Jo. Ja. Regner du med at få erstatning for det arbejde, du har lavet? Jeg regner ikke med en skid. Altså, jeg har det lidt sådan, at når vi skal herfra, det lyder nærmest som død, men altså... Jeg skulle lige til at sige det. Hvis, vil jeg så også sige, at jeg ikke skal bo her mere,
så skal det være så anderledes spændende, det jeg skal gøre. Ja. Så om det er New Zealand, eller om det er Spanien, eller... Det skal bare være noget helt andet. Eller om jeg skal bo ude i klitterne i Vestjylland. Hvad med Nordvest-kvarteret? Det er da ret anderledes. Det er meget anderledes, men altså nu er jeg jo en pige fra landet. Okay. Når jeg bliver rigtig deprimeret over det, for det gør man. Vi griner lidt, og vi tager lidt, men nogle gange bliver man rigtig ked af det. Ja. For det er ligesom at få smadret ens identitet. Det er jo ikke bare et hus, og det er jo ikke bare et arbejde, det er jo helt ens. Jeg har jo boet her i 30 år snart, ikke? Ja. Så selvfølgelig så bliver man helt forfærdelig ked af det indimellem. Jeg er uddannet pædagog, og jeg har også været ude indimellem og arbejdet som pædagog. Ja. Og der er gang i den her fra morgenstunden. Har man ikke også brug for sine pædagogiske evner, som når man skal sælge byggematerialer og sådan noget? Jo. Der er mange byggefjols. Godmorgen. Godmorgen. Livet går jo videre og forandrer sig fra dag til dag. Jeg skal også videre og tager en masse gode og dårlige erfaringer med mig. De gode erfaringer har jeg fra Christiania, hvor hjertevarme, nærdemokrati, selvforvaltning og social ansvarlighed er en del af hverdagen. De dårlige erfaringer har jeg fra beslutninger taget langt fra virkeligheden, hvor man bruger vold, magt, bureaukrati og sexchikane for at tvinge sine beslutninger igennem. I et samfund, hvor stramninger, nul tolerance og højere straffe er den eneste løsning på sociale og kulturelle udfordringer, må befolkningens adfærd nødvendigvis blive hårdere og mere intolerant. Samtidig er nærdemokratiet nærmest opløst, og statsapparatet er blevet strømlinet og har sit blik stift rettet mod en udemokratisk firmamodel. Der kan man måske lære noget af Christiania, hvor man i 36 år har taget ansvaret for sit eget liv i en løs og dynamisk organisationsform, som holder mennesket frem for systemet. Det er ikke fejlfrit, men det er måske værd at bygge på. Hvad synes du?